Good morning. Jeg er kommet frem til, at jeg gerne vil lave en vlog. Fordi hvorfor ikke? Det her, det bliver 3, 4, okay, det bliver flere fede dage. Men først og fremmest 3 cykeldage. Jeg har ikke nogen planer om, at det her nødvendigvis skal gå særlig hurtigt. Det her er ikke sådan noget op på racercyklen og hurtigt afsted. Det her er op på Kvickly-cyklen og ikke særlig hurtigt afsted. Jeg har pakket faktisk det her. Jeg har også oppakning. Jeg har aldrig cyklet med oppakning. Telt, sovepose og liggeunderlag. Og noget, der er lidt dumt, det er, at jeg har ikke testet, om det kan være på mit bagagebær. Men det håber vi rigtig meget, at det kan. Så er der pakket. Vi er lidt forsinket. En smule forsinket. Men vi er jo ikke rigtigt forsinket, fordi vi er i god tid. Men den er 10 minutter over nu. Og jeg er meget spændt på, hvordan det her det kommer til at sidde på mit bagagebær. Men jeg tror lige, at jeg går 2 gange. Jeg ved ikke, om jeg synes, at det sidder godt nok fast, men jeg tror faktisk, at det er fint. Men nu skal jeg altså afsted, fordi jeg er faktisk næsten en halv time forsinket. Men det vil så også sige, at jeg er en halv time for tidlig på den, så det går nok. Nu skal vi se, om jeg cykler den hastighed, jeg havde regnet med. Eller om jeg får travlt. Så vi skal i Roskilde. Ja. Og i Roskilde, der er damer, der råber. Nå. Men jeg har faktisk tænkt mig at tage min jeans af. Fuck, jeg er også sulten nu. Men det her det er også min frokostpause, og jeg har sat en hel time af til den. Jeg har cyklet så tæt på 29 kilometer. Jeg tror faktisk godt, man kan sige, at jeg har cyklet 29 kilometer. Ja. Og, hvordan går det? Jeg vil sige, at i rigtig lang tid gik det rigtig godt. Altså, jeg synes ikke, at det er sådan vildt hårdt, sådan konditionsmæssigt. Det er fint. Og så var jeg sådan, det er heller ikke, fordi jeg har så ømme lår, men så lige pludselig omkring de 20 kilometer, tror jeg, ikke? Så må jeg altså sige, at min knæ, eller sådan, det her, det begynder at gøre lidt næs, og det er lidt for tidligt. Det må det altså ikke endnu. What? Men nu skal jeg lige have en pause, og jeg har også haft ret ondt i hovedet, faktisk. Og det tror jeg måske er cykelhjelmen, eller sådan. Måske fordi jeg har fået lidt kolde ører og sådan noget, ikke? Og jeg har jo meget sarte ører. Så får jeg hovedpine sådan der. Kan også måske have noget at gøre med de øl, jeg drak i går. Eller, ja. Måske skal jeg bare drikke noget mere vand. Nu er jeg i Gevinge. Bare fordi, at det var egentlig ikke et planlagt stop. Men det var noget, jeg havde skrevet ind, som at jeg kunne stoppe der. Og så fordi, at jeg holdt en lidt kortere pause i Roskilde, så tænkte jeg, at jeg vil købe en is. Okay, det er jo på mange måder rigtig pænt her. Men prøv at se herude. Hvad fuck er det? Nej. Men jeg er heller ikke sådan sygt glad for de her veje. Jeg synes, at det er en lortecykelsti, og bilerne kører fucking hurtigt. Men jeg er halvvejs lige om lidt. Og jeg synes faktisk, at det er ret hårdt nu. Men når jeg så tænker over det, så føler jeg heller ikke, at det er så hårdt. Jeg skal bare tage mig lidt sammen. Nu kommer der biler igen. Shit, mand. Så er jeg bare i Svinninge. Og jeg tror cirka 75 kilometer inde. Jeg er ved at være ret træt. Sådan. Jeg er ved færgen nu. Fuck. Det var hårdt. Det var ægte hårdt. Mellem
80 og 90, der fik jeg både en masse bakker og det største regnskyld ever. Så det tog nok også lidt af energien. Og så da vi ramte de 90, så begyndte jeg bare at få ondt i min lår og ondt i min lem. Så var jeg sådan, nu er det godt snart til at være der. Men egentlig synes jeg selv, at jeg holdt humøret okay højt, fordi at man kunne jo bare se den tal ned. Og lige pludselig så var det sådan, altså når der er 10 km tilbage, så kan man jo ikke være glad. Så jeg var jo selvfølgelig glad, men jeg var også sådan her, fuck. Og de sidste 2 kilometer, efter jeg havde nået 100, så skulle jeg lige cykle 2 kilometer mere, ikke? Der var jeg så her, det gør ondt over det hele. Jeg har ikke lyst til at sidde på den her cykel mere. Og jeg begynder også at tvivle lidt på, hvordan min krop har det i morgen. Om jeg overhovedet kan cykle til Aarhus i morgen, fordi det kunne godt være, at min krop lige havde brug for en rest day inden. Fordi jeg ved, at jeg vil cykle fra Aarhus til Grenaa. Det har jeg jo aftalt med Simone. Og hvis det skal kunne lade sig gøre, kan det godt være det bedre, at jeg ikke cykler i morgen. Men det er selvfølgelig, det er nederen, men det her har hele tiden været den store prøve for mig. Så at jeg har cyklet 100 km i dag, det er bare et kæmpe succes. What the fuck? Så dejligt. Jeg har cyklet til Samsø lige om lidt. Så er jeg sgu på Samsø. Og jeg er træt, det regner lidt. Men det er fint. Altså, ikke så meget der. Der er by the way fucking hyggeligt. Ej, oh my god, hvorfor har jeg ikke lavet en sejlbåd? Jeg kunne have sovet på en sejlbåd. Shit. Og så den her vej. Kan man se det? Kan man fornemme det? Det er i hvert fald cute. Ej, men ja, det begyndte bare at slingre. Eller cyklen begyndte at slingre rigtig meget, efter jeg, altså så snart jeg stod op på den, efter færgen. Så kigger jeg bare på baghjulet. Og det er baghjulet. Der er et eller andet galt. Det er fladt eller løst, eller der er noget galt i hvert fald. Jeg har fået min campingplads. Og det er vitterligt på stranden. Så fuck, det er cute. Shit, det tog lang tid at sætte det her telt op. Jeg har booket sådan der 15 pladser, tror jeg. Fordi at der er så mange sten i jorden. Det er sindssygt. Nå. Så er det sgu dag 2 af, at jeg har cyklet til Anholt. Men nu må vi se, om jeg cykler hele vejen. Fordi at de her knæ, de har det hårdt. Men nu sidder jeg bare her, ikke? Kan man se mit telt? Ja, mit telt er der. Og jeg sidder på stranden. Det har jeg altså ikke sagt. Det har jeg ikke sagt. Jeg har ringet til farfar. Og det er jo selvfølgelig ikke min farfar. Fordi det ville være creepy. Han er her jo ikke mere. Det er Jakobs farfar. Jeg har ikke set ham så længe, men jeg kommer jo næsten lige forbi ham, så det vil være største fejl ikke lige til forbi at sige hej. Det vigtigste er bare faktisk, at jeg får pakket mine ting og fikset min cykel, hvis jeg skal finde ud af, hvad der kan med min cykel. Nej. Det skal jeg finde ud af ret hurtigt faktisk. Også fordi, hvis ikke jeg kan finde ud af det, så skal jeg jo gå med den tværs over Samsø. Så skal jeg afsted lidt før, end jeg havde regnet med. Okay, jeg har vendt min cykel på hovedet. Og jeg har lånt en pumpe af naboteltet, fordi jeg så, at de havde cykler. Fordi at det eneste, jeg kunne se, var, at den var flad. Og jeg ved jo ikke, om den er punkteret, eller bare har mistet luft.
det er jo sjovt, fordi at jeg føler, at det er lidt en joke med, at hvis man gerne vil have noget gjort, så skal du bare gå i gang med at gøre det, så skal der nok komme en mand og gøre det for dig. Så mine naboer, de kom over og hjalp lidt, og var meget sådan, nå, hvad er der galt, bla bla bla. Han tror, den er punkteret. Han siger, at hvis jeg kan skaffe en balje med vand, så vil han gerne hjælpe mig med at fikse den, med at lappe den. Ja, så nu prøver jeg at skaffe en balje med vand. Så skal vi tilbage på stranden med en kop kaffe mere. Klokken er snart 11, og jeg har pakket alt. Altså jeg er 100% klar til at tage min cykel og køre. Kan man se det? Man kan da lige fornemme en lille rød rygsæk. Eller sovepose. Cyklen var ikke punkteret, tror vi. Han hjalp mig ret meget. Jeg hentede bare den der balje, så havde han allerede taget slangen ud, da jeg kom tilbage. Og så kunne jeg bare ikke finde det. Altså finde noget hul i slangen. Og så satte han den der på igen og pumpede den op. Og han var lidt bedre til at pumpe den, end jeg var. Men det er jo også bare sådan en lille lommepumpe, så det er jo sådan lidt svært. Jeg vil egentlig gerne have lov til lige at være lidt selvstændig, young, independent woman. Men det er ikke altid, at jeg får lov til det. Og det tror jeg også bare, at jeg skal lige huske at nyde. Ej, det er virkelig dejligt. Også fordi faktisk, nu har jeg set ham gøre det. Altså tage dækket af og på og lede efter et hul. Det vidste jeg godt, hvad man gør. Men dækket af og på og sådan noget. Jeg skal have mig sådan en... nu har jeg allerede glemt, hvad det hedder. Ja, sådan en, man bruger til at få dækket af. Det skal jeg med hammer. Og så skal jeg have mig en pumpe. Det er en dejlig ø. Nå, så jeg skulle i Hovhavn. Og ja, jeg cyklede til Ballen. Og cyklede jeg lige lavet at købe en cykelpumpe. Og købe noget frokost, som jeg tog med på færgen. Cyklede de 10 km fra Ballen til Selvi. Og jeg kan lige så godt bare sige det, som det er. Jeg kommer ikke til at cykle til Aarhus. Og det er fordi det gør sådan en alder. I min næskalder. På den her færge er cyklisterne de sidste, der går på normalt. Eller på den anden færge var vi de første, der kom på. Men det vil så også sige, når vi kommer op, så er der fuldstændig booket. Alle bordene er udtaget. Og jeg bliver nødt til at sætte mig ved et bord, hvor der allerede sidder noget. Jeg sætter mig med et bord, hvor der er sådan et ældre ægtepar, som havde været i sommerhus på Samsø, og de var bare mega søde, mega snaksalige. Og nu har de lige, fordi de overhalede mig i bil her, så står vi lige op og var sådan, hej, god tur. Der var en god snak. De spurgte, er det rigtigt, at københavnerne bruger alle deres penge på Top Café? Og jeg sagde, ja, selvfølgelig, det er rigtigt. 100%. Jeg laver ikke andet. Alfredo. Sådan. Så. Går turen til Aarhus. Så hilser han fra mig. Det skal jeg da nok. Så er jeg sgu i Aarhus, og jeg blev kørt hele vejen fra Hov, så det var jeg virkelig glad for. Jeg sagde selvfølgelig, at det behøvede jeg ikke, og han måtte meget gerne nøjes med at køre mig til Odder, og jeg kunne tage letbanen. Men jeg blev kørt hele vejen. Jeg håber virkelig, at jeg kan cykle i morgen, fordi i dag har jeg virkelig ikke kunnet cykle. I hvert fald ikke mere end 15 km. Jeg er taget hen på Simones arbejde, og jeg blev parkeret med mad.
Og ja, jeg sidder og arbejder lidt. Jeg har også lige fået et glas isvand. Jeg skal bare rester. Det er bare, når du skal smides ud, så får jeg det. Ja, men jeg skal lige svare på nogle mails. Og nu er lidt det eneste tidspunkt, jeg kan gøre det på, som klokken er 9 om aftenen. Ja. Godmorgen. Det er dag 3. Og vi skal cykle til Grenaa. Jeg sidder lige at rent faktisk får skrevet de mails, jeg ikke fik skrevet i går. Simone laver morgenmad til mig. Så vi får scrambled eggs og rødboller. Og det er mega luksus. Så et par timer senere var vi klar. Okay, det var min skyld. Jeg føler, at jeg er ret meget at blame her. På grund af lidt work. Og vi er klar. Men vi er klar nu. Og uanset om det begynder at øse noget, som det nok gør lige om lidt, så det er okay. Så er vi, fordi vi er bare klar. Det er vi. Jeg føler bare, at jeg siger, okay, godt, gå på mod. For nu. Og cyklerne? Det er faktisk lidt sjovt. Min cykel ligner jo sig selv. Ikke så meget der. Den gode Kvickly-cykel. Den gode tunede Kvickly-cykel. Ja. Og så har vi Simones cykel. Som er lidt dyrere. Og hvor mange gear er det, du har? 27. 27 gear. Hvor mange? Jeg har 7 gear. Ja, og så har hun også nogle motherfucker dæk. Skal vi lige sammenligne vores dæk? Ja, så du har... Fuck! Det er nogle store dæk. Oh yeah. Og mine dæk er sådan nogle tiny nogle. Jeg ved faktisk ikke, hvad er der... Altså sådan... Tynde dæk er vel gode til et eller andet. Altså, tynde dæk er bedst til det, vi skal. Ja. Fordi at mine dæk er jo mere til sådan noget terræn. Terræn, ja. Og det er jo ikke det, vi skal. Nej, vi skal køre på asfalt. Præcis. Asfalt. Okay. Film lige himlen. Bare lige sådan for sjov. Himlen er lidt sort derude. Men vi cykler væk fra det. Vi er nu i Vejleby, så vi er kommet virkelig langt. Vi kan faktisk cykle helt 7 kilometer. Efter 5,5, der fandt vi ud af, at mit forhjul var skævt. Så nu fikser vi det, og det gør vi selv, fordi at vi er faktisk cyklet hen til en cykelsmed, som ligger der. Og de vil bare ikke hjælpe. De er sådan her, ja, I kan komme tilbage på fredag. Det er den største joke, jeg nogensinde har hørt. Sådan her, hvor svært kan det være at fucking justere et forhjul? Så spørger jeg, om de har noget værktøj, så vi selv kan gøre det. Så er han sådan, det ved jeg ikke lige. Jeg vil godt lige skrue på det der, inden du skruer det fast. Ja. Nå. Ja, okay, så de har altså ikke, de vil ikke hjælpe os, og de har ikke noget værktøj, så vi jo bare selv kan gøre det, og de vil heller ikke låne os værktøj, så vi selv kan gøre det. De vil faktisk bare på ingen måde hjælpe os. Og jeg ved ikke sådan her, hvad fuck skal man bruge en cykelsmed til, hvis de ikke vil hjælpe en, når man har brug for hjælp? Og så gik vi i Føtex og har købt sådan en svensk nøgleting. Men jeg tror faktisk bare ikke, at vi kan skrue for... Altså, det er dem her, vi skal sørge for at skrue ens. Okay, ja, måske klarer vi det. Vi vender tilbage. Vi har løst det. Simone har løst det. Jeg gik ind og hentede en mere, så vi kunne sådan spænde på hver side, men Simone havde allerede løst det, da jeg kom ud, og nu har vi lige spændt en ekstra. Ja, måske. Jeg tror, det er en god idé, at vi har to, fordi hvis problemet opstår igen, så kan det være, at det er nemmere med sammen. Ja. You know? Okay. Hej. Jeg føler ikke, vi har så meget at sige herudover, at der bare var pænt. Ja, det er også. Men vi holder snart en pause på et par kilometer. Så kan vi... Jeg placerer bare.
Som hvad? Som vi også lige også tager fra, når vi kommer. Ja, præcis. Så er vi på vores... Det her er vel egentlig vores første lægelagte stop. Ja. Og egentlig også vores eneste. Ja. Ja, vi er også cirka halvvejs. Vi har 36 km igen, og vi skal jo cykle 64 i dag. Ja. Ja, Ja, 64. 64. Det er omkring i hvert fald. Nu må vi se. Så vi er jo næsten halvvejs, så vi stoppede jo faktisk lige i Netto for at købe mad. Vi er på en station, som vi nok kan se. Og det ved jeg godt, hvad det betyder. Ja, det er ikke så godt. Vi har kapituleret. Ja, Vi vil ikke mere. vi ved ikke mere. Ej, vi ville godt mere, men vi kunne ikke rigtig mere. Og vi kunne godt, men der var andre ting, der gjorde, vi ikke kunne. Der var ting. Da vi sad ved sidste pause, fandt vi ud af, at... Smilla skriver. Da vi sad ved sidste pause, fandt vi ud af, at Maps var lidt ligeglad med vores sikkerhed. Ja, det kan man godt sige. En citybike skal ikke kunne cykle i så meget grus og så meget sand. Det skal den ikke. Det kan den heller ikke. Nej. Det kunne den ikke. Nej, det kunne den ikke. Ja, så der er en, der ikke har lygter med. Ups. Men vi Det var det eneste, jeg lovede mine forældre. Det skulle jeg nok, og så gjorde jeg det ikke. Ja. Nå, vi er tjekket ind. Men vi er ikke bare tjekket ind. Vi har også været i bad. Så har vi jo. Og vi har købt mad. Ja. Det her, det er altså... Det er en vibe. Det er en god vibe, at vi har fjernsyn også, så... Det er godt, der ikke er et spejl. Det er godt, der ikke er svært. Ja, fordi jeg har ikke bukser på. Ja, men vi skal bare hygge. Men hvad har vi egentlig at sige? Har vi noget at sige? Jo, Det er lortevejr. Ja, vejret er så dårligt. Vejret er Fuck, det er dårligt. elendigt. Vi er meget glade for, at vi er indenfor. Vi er også meget glade for, at vi ikke cyklede det sidste stykke. Fordi vejret er virkelig kun blevet dårligere. Ja. Så snart vi stod af i Grenaa, var det koldt og regnede, og vi skulle cykle 1 kilometer, og den var dårlig. Ja, det var den virkelig. Vi har fundet ud af Maria derovre. Yeah. Jeg troede, hun var taget hjem. Og det er jo faktisk lidt grunden til, at vi ender med at tage det over. Eller det var i hvert fald ideen startede, fordi hun var derovre. Og jeg ville besøge hende. Men vi troede ikke, det kunne lade sig gøre. I forhold til, hvornår du kunne, og hvornår hun var derovre. Men nu virker det, som om vi har 1 dags overlap. Det er simpelthen så heldigt. Det er perfekt. Det er virkelig godt. Det kunne faktisk ikke være bedre. Hun har lige skrevet, at vi kan spise en is sammen. Hyggeligt. Ja. Vi sidder ved Grenaaen. I Grenaa. I Grenaa selvfølgelig. Selvfølgelig. Og skal med færgen om 2 timer. Hey. Nu er cykelferien jo slut. Nu skal vi bare på camping. Ej, det skal vi lige tale om. Fordi vi skal på camping, og det er jo min idé. Jeg kunne aldrig have blevet min idé. Aldrig. Det var aldrig en idé, jeg havde foreslået til nogen. Fordi jeg kan godt lide mine venner. Her er vi landet. Okay, der er lidt uenighed om, hvor fedt det er. Det blæser rigtig, rigtig meget. Det blæser virkelig, virkelig meget. Og det kommer det til at gøre alle dage, vi er her. Men her, hvor vi ligger, er der ikke så meget vind. Jamen, se vores udsigt, for den er faktisk virkelig, virkelig flot. Så en ny regel. En helt ny regel, men det fandt jeg ud af, da vi skulle finde ud af, hvor vi skulle ligge. At når man slår teltdugen op om morgenen, og man er sådan, ny dag, så skal man helst have noget pænt at kigge på. Så skal det være sådan, Må de selv bestemme, hvad vi bruger pengene på? Hvor vi også skal arbejde. Ja, men ikke sådan en tale. How cute.
Fuck, der er mange. Der er så mange. Det er gourmet, det her. Hey! Fish and chips og rejer. Sidste dag. Det var jo bygget i sin tid, fordi jeg kiggede sådan.